Her var de ankommet til Ugerløse Savværk ved Holbæk, P-midler bestemt. Allerede nu kan man se, at træet ser lovende ud. Ankommer træet til Allerød, og plankerne saves i passende stykker. Det er nemlig vigtigt at få det friske, våde træ savet ud i så små emner som muligt, inden det skal tørre. Skal de første streger slås. Nu findes skabelonerne med betegnelsen PP503 frem. Nu skal egeplankerne laves til ryg og armlæn, ben og sav. På den stol, som selveste John F. Kennedy sad i. Hvorpå, og de følger hinanden i resten af processen. Med det hele. Her skal det stå ved 25-30 grader i et par måneder, før det er så tørt. Kan man et stykke træ op, lade det snore, og derefter gøre det rundt med et drejejern. Med håndkraft eller med en automatisk fræser. Indkøbt i Tyskland i 2001, pris 2,4 millioner. CNC-fræseren, der ved hjælp af et avanceret computerprogram kan gøre nøjagtigt det ved et stykke træ, arbejder lynhurtigt og finder på de mærkeligste ting. Nu skal der simpelthen bare limes. Ganske almindelige snedkerline. Det er ingen sag, når tapperne passer præcis. Bare lidt lim på med en lille slidt pensel, og derefter det meget vigtige at sætte emnerne i pres, hvilket naturligvis foregår i en dertil indrettet og meget hjemmelavet PP503 presseanordning. Efter en time er det inde. Nu kommer det, som ingen maskine i hele verden kan. Nu skal der pusses og at. Men det er altid en god idé at være helt sikker på, at tappene passer før snedkerlimen igen. Kun et ganske tyndt lag. For tappe og huller er så præcise, at der kun er plads til det nødvendige. Så når man får meget på, skal det jo bare tørres væk bagefter. Samlingen giver sig selv 4 ben og 4 stykker sav, som bare skal vende rigtigt. Men hvor man ikke behøver at tænke på, om tingene nu sidder i de helt rigtige vinkler, for det har man også en form til. Endnu en hjemmelavet presseform skabelon, eller hvad man nu skal kalde det, som installeres efter alle Wegeners regler, hver eneste gang man skal lave 1 eller 10, eller som denne sjældne gang, 150 styk af model PP503 kaldet stolen, som i øvrigt er lavet her i Allerød siden 1989. Man laver i gennemsnit et par hundrede om året. De fleste eksporteres. Og så til sidste fase af samlingen. Nu skal arme rykke på plads. For efter en time er stillet til stolen blev til en ubrydelig enhed. Lettede sæder. Stolen har et sæde i formstøbsel, er det fordi skindet strækkes i forbindelse med gavlingen. Læderet er 2 mm tykt, og hvis Jean, som hun hedder, er omhyggelig, kan det blive 10 styk sæder af et stykke skind.